Du reddede hele verden. Det var dig, der gjorde det. Min lillebror. Det var meningen, jeg skulle beskytte dig. Det var altid det, der var planen. Jeg skulle sørge for, at du aldrig var alene. Men nu er jeg det. Helt alene. Du er her ikke mere. Men du er over det hele. Du blev skabt af regnen. Det var den, der reddede dit liv, mens det slog alle andre ihjel. Den var ond, men du ville bare være noget godt. Du ville ikke være til besvær. Du ville bare have en mening med livet. Det fik du ikke. Men du fik en i døden. Jeg ville ønske, jeg kunne vise dig verden, som den bliver. Du gav os håb. Vi er her takket af dig. Og vi bygger verden op igen. For dig. Du er i alt, jeg gør. I alt, jeg tænker. Du får evigt min hus.